Hej, velkommen til Benja 99 Gaming. Jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte det navn, men det gjorde jeg bare. Nu vil jeg vise noget med noget redstone her. Fordi jeg godt kan lide redstone. Men altså, jeg ved, at et håndkage gør det her, hvor tænde et signal, sætte en repeater på. Og sådan der med 2 repeater, så kan den aktivere igennem der. Og her noget med delay. Og så kan man også gøre sådan her, hvor den kommer direkte på. Men så er der også det med TNT, hvor den kan gøre det der. Hvis I ikke vidste det. Så kan man også gøre det der. Og så kan man også splitte dem op sådan der. Der sker. Og så kan man også bruge en del repeater. Hvad snakker om repeater? Der forsinker den ene, så det kommer sådan et delay på. Ligesom jeg har prøvet her på mig. Men ja, her har jeg i hvert fald koblet en hel by til. Og det skal vi bare til at springe, så. Der er TNT overalt inde i husene. Så bruger vi det delay igen. Der er en villager. Jeg har også Wales minimap. Nu sker det. Man kan se, at jeg allerede failede der først. Og det er sådan noget lort. Men det er nok spredt ud alligevel. No. Men vi sprang det egentlig rimelig godt, synes jeg selv. What? Prøv bare at sætte dem. I'm pretty fucked. Ja. Hvad fanden sker der lige her? Nå, jeg tror i hvert fald, det er sprunget i luften. Så nu springer du i byluften. Der kommer helt sikkert nogle flere videoer fra min side af. Vi ses YouTube. Hej.